ATP's mentorprogram, det er et program, hvor vi matcher erfarne erhvervsledere med virksomhedsledere, som har behov for konkret sparring og rådgivning til at udvikle deres virksomhed og skabe vækst og arbejdspladser. Mentorerne i det her program, det er meget erfarne erhvervsfolk, som alle sammen har det til fælles, at de har en lang karriere bag sig i det danske erhvervsliv og har stor viden og stort netværk, som de gerne vil give videre til virksomheder, som kan have glæde af det og som gerne vil udvikle sig. Min baggrund for at være mentor er, at jeg er medlem af ATV's tænketank. Og der har man beskæftiget sig med forskellige former for innovation. Og en af de ting, som vi tog fat på, det var at undersøge muligheden for, at ATV-medlemmer, som ofte er nogle meget tunge og kompetente folk, som kan mange ting, at de kunne optræde som mentorer for virksomheder, der havde et behov for innovation, og så hvor vi forudså, at der var nogle muligheder for, at der kunne være et potentiale for innovation. Det har været afsindigt spændende at prøve, fordi jeg har jo i mange år, de seneste 4, også fungeret som bestyrelsesformand i min egen virksomhed, på linje med, at jeg har været en del af dagligdagen med en daglig ledelse. Så det at få en samtalepartner, jeg ikke skulle svare til noget andet end at have en rigtig god samtale og en god diskussion om dagsordner, min egen virksomhed med et helt andet perspektiv, det har været afsindigt givende. Vi stiller ikke som sådan krav til, hvad for en branche man kommer inden for. Til gengæld så kigger vi på, om virksomhedslederen er ægte motiveret for at skabe vækst og omsætte innovation og gode idéer til netop bundlinje i deres virksomhed. Det er typisk virksomheder mellem 20 og 200 ansatte, danske virksomheder og meget ofte ejerledede virksomheder. Det, der er interessant, det er, at når jeg har talt med de andre mentorer, så må vi nok sige, at de virksomheder, vi har samlet, de har meget forskellige behov, og det tror jeg også, at de mentorer, som vi har udpeget, at de har været gode til at opfange. Men for eksempel i det her tilfælde, der vil jeg sige, der kom vi til en virksomhed, som var vant til strategisk planlægning, og som havde en tradition for det, og derfor var den skriftlige dokumentation, den var usædvanligt god, og det betød, at jeg fik jo altså et materiale, som jeg kunne sidde og forholde mig til. Det havde jeg nok ikke helt ventet, og det er heller ikke sikker på, at der er så mange af de andre, der har fået. Andre steder, der har man startet med meget, meget basale ting, hvor mentoren egentlig starter med at hele tiden at stille spørgsmål. En virksomhed, der egentlig er gået meget godt, men ikke rigtig har løftet sig, hvor vi kan se et potentiale for, at den kan løfte sig. Der stiller man nogle spørgsmål. Jamen, har I tænkt på, hvis I går udenlands, kunne I gøre det? Og så videre, så videre. Der er ikke rigtig en model, der passer alle. Det er ikke nogen badebillet at komme ind i et mentorship. Man skal turde sig selv, sin professionalisme og sit menneske. Det er ikke så svært, når man møder dejlige mennesker at sidde overfor. Men man skal gøre sig den overvejelse, og man gider give en bid af sig selv. Hvis man gør det, så er det en gave at være en del af sådan et program her.